bruger I jo på min telefon frem også lege med. Ja? Ja, det gjorde jeg jo faktisk. Du må også gerne få de her billeder. Eller film. Så er det jo Det kan jeg også gerne. Kan du ikke prøve at køre herover, ja? Zoomer du lidt ind? jo, men det er ikke han til at gøre. Jamen, det var nemlig det, jeg tænkte på, hvis der var. Kan du snakke? Jeg kan så godt, men ja, det er nemt. Nej, det skal trænes lidt. Prøv at se, hvor mange kejler du kan tage. Nej, Nu- det vil jeg ej. Nu er der fri kejl. Ja, til sidst, så samler jeg lige med. Ups. Det var altså rimelig styr på at se ud til. Ja, nu har jeg ingen Ja. Jamen også bare, du kører hen imod os, og så bremser af. Jeg er ikke engang nervøs ved med. Nej, men det er jo rimelig. Man kan godt se, at du har styr på det. Hvem er det, du får på besøg? Alle Ja. naboer. Nabofest? Ja. Okay. Det er altså rimelig sejt, du kan køre rundt og så snakke. Jamen, det går over. Det er imponerende af. Og så med lidt træning, så bliver det jo bare endnu bedre. Jeg må godt finde til Kærmodin. Ja. Det er de helt sikkert også meget interesseret i at se. Især Jan. Jan han går op i med... Det ved du jo. Du har Ja. kendt dig. Du har kendt ham lang tid. Han er heller ikke bange med at bo. Oh. Det var millimeter. Nu synes jeg nok. Det er altså rimelig godt, det der. Det er ikke hver dag, der er en på knæ for dig. Nej, det var det. Kom så med, Bo, nu skal vi høre det.